Så er det snart jul. Der er under en uge tilbage nu. Men jeg synes bare, at vi skal se at komme i gang og få klækket det sidste æg. Så lad os se, hvad der gemmer sig under lågen. Som I kan se her bag ved mig, så er vores firewaven blevet monster. Ja, super fed. Jeg synes bare, at vi skulle... Skal vi ikke prøve en tur? Jeg synes da bare, at vi skulle lige... prøve lige en tur. Og se, om vi kan få... gang i den her. Se, hvad den kan. Se at flække et eller andet. Hvad har vi? Vi har en hest der. Åh, grillstegt. Åh, det er bare det der med, at de flyver så hurtigt. Okay. Det så jeg ikke engang, hvad det var. Det vil blive mørkt. Vi skruer lidt om. Da. Hvad har vi af spændende ting her? Okay, vi lander lige. Vi lander lige en gang her. Vi må lige holde øje med det her. Okay. Der er nogle farlige dyr der. Ah, så meget bid er der jo ikke i dig. Endnu. Vi skruer lidt op her. Vi kan ikke have, det bliver for mørkt. Oh yeah. Måske lidt lysere igen her. Sådan her. Oh, jeg har fået level her. Knog. Nærkampsskade. Ja, vi skal have noget mere nærkampsskade. Og stamina. Hvad var den der? Oh yeah, oh yeah. Ja, nå ja, så kommer du jo herhen. Hele dig selv. Åh. Oh. Åh. Oh. Hvad med dig? Oh yeah. Det er jo ikke til at vende. Det er jo ikke til at vende. Kom så efter den. Og der gik en. Den bliver bare en sur gammel mand. Hahaha. Ej mand, kan man ikke engang brænde numsen af med den? Jeg tror lige vi lander her. Hey. Hvad level er den egentlig? Har vi egentlig vores kikkert? Har vi vores kikkert? Hvor har jeg efterladt en kikkert? Hvorfor har jeg rejst uden kikkert? Hå? Den tager ikke engang skade. Den gider ikke engang at gøre noget. Det er ikke engang sjovt. Okay, hvad har vi så her? Oh yeah. Vi skal have nogle levels på den her. Vi skal bare have nogle levels. Og hvad sker der ikke noget her, eller hvad? Den rører den ikke engang. Kom så. Kom så.
Hvad skal de her drager egentlig hedde? Er der nogen, der har nogle gode forslag? Så må de gerne komme med den. Så. Stamina. Kan vi få nok en anden stamina end løbe ud her? Oh yeah. Oh yeah. Sådan. Fik vi lige et level der. Stamina kommer vi hurtigt tilbage. Mere med lige. Sådan. Det kan vi være med den her, drage? Hvem kan være med den her? Oh yeah. Flyver der krog i brand der. Hvad med den her over? Oh yeah! Og den styrter også. Bang. Så lige den her. Oh yeah! Hvad? Kom så. Den får lige et skud mere. Så lander vi lander lige her engang. Land så. Hvor meget er den der? Hvor er det? Nå, skal vi lige... Haps. Okay. Så får du da bare lidt mindre lys her. Vi må hellere lande. Stamina for pokker. Så kan vi tage de der to tracks der bagefter. Trackbasse. Okay. Skal vi lige smage min dårlige ånd? Så død den. Den giver dig lidt modstand. Okay. Jeg kan godt smide alt det der. Der, væk der. Det der kan vi bruge til noget. Narcotics. Og så fik vi et level kanon. Vi skal i hvert fald op på 1000. Ja, det var godt. Vi skal lige have skudt den der ned der. Vi skal lige have hammer den der ned. Ja. Oh yeah. Kanon. Hvad med den der? Der er smeltet ormen. Vi vender os lige rundt her en gang, så vi kan tage kampen op. Den døde allerede. Kom så her. Lille... Sådan. Ja, sejt. Sådan. Så var den også væk. Vældig. Der ligger jeg bare. Vi fik et level igen. Det er bare super det her. Der. Hvis de flyver for hurtigt, er de bare ikke til at styre dem her, mand. Hvordan ser det ud i Drageland her? Jeg tror ikke, at det er noget, vi skal... Der var en der. Nu er den ikke efter mig, nej. Nej. Vældigt. Nå, vi skulle i gang med at lave en Ice Viven. Kan den parkeres herop? Du kan lige være der. Kan vi dreje dig der?
Kan du stå sådan der? Ja, super duper. 1, 2, 3 mange. Du får lige sådan en der, Poke. Og så er det bare ned. Ned. Luk døren. Ned. Sådan der. Lukker. Duk. Har du fået det? Du har også fået level. Moving speed. Har du noget for mig? Hvad var det, jeg skulle have? Jeg gider ikke at have nogen. Det der. Det er nogle opskrifter. Det skal vi ikke smide det ind i gryden der? Havde jeg ikke en større gryde her et andet sted? Nej. Jeg mener bare, at jeg havde lavet en stor gryde. Gryde eller andet. Hvorfor kan vi ikke? Nu skal jeg have lavet noget her. Jeg skal da ikke overføre det, alt det der. Der. Sorter alfabetisk, ny mappe. Hvad pokker er det der? Er det gået i stykker, eller hvad? Den der skal vi have lært at lave. Hvad er det? Det er fordi... ja, det var der vi blev reset, så reset de jo lige det hele. En stor gryde. Hvad var det for en gryde? Porte. Bronzeforge, Hilton. Der. Der. Den der. Metal og sten. Var der ikke noget metal? Der. Og så kan man ikke gå. Den der. Sten. Ikke så mange. Der. Der. Det var. Har jeg ikke taget? Kan jeg sætte den? Okay! Hvad kan man så? Gas, life, fire. Kan jeg så overflytte alt det der? Og den kedelige gryde til den store gryde. Den der, den der. Hvad er det for en opskrift? Kan man bare spark powder? Okay. Jeg er en troldmand. Troldmanden laver giftige opskrifter. Kan man se noget? Nej. Super duper. Kan nogen fedt. Godt. Skal noget at drikke. Og noget at spise. Nej, ikke den der.
Der er jo min kikkert. Jeg er stærblind. Jeg er sammerne stærblind. Der har vi vores... Nice. Og det blev temmelig lyst, det her. Der. Kan jeg... Skal jeg gå ned i... sådan der. Jeg tænder mig lidt længere fra. Og... Oh. Måske lidt for tæt på. Oh. Ja. Super, rejs dig op. Hvor er nu Pumba hen? Hvor er Pumba? Pumba, den store Pumba. Hvor er du blevet af? Pumba er der. Åh, Pumba, jeg troede du var rejst din vej. Pumba, du skal komme her, fordi at... vi skal have lavet den her. Og du har... Du har alle tingene. Den der, jeg tror lige den... Sådan der. Og så skal vi lige af der. Oh yeah. Sådan der. Godt så. Et. Ja. Og der. Hvad er vi? Det var Sten. Okay, hvorfor kan jeg ikke få fat i? Sådan der. Antal. Der. Antal. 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 Den der. Og den der. Åh, det er super. Det store dragealter. Hum. Jamen, vi er jo klar igen om 5 minutter og 40 sekunder. Det her, det er jo super godt. Hvorfor lavede jeg ikke det første gang? Nå, jeg sætter nogle vægge op her. Det tror jeg sgu, det er rigtig godt. Det her. Jeg skal bare lige have 5 minutter til at gå her. Vægge. En væg der. Skal vi have sådan en væg der? Ja. Yeah. Jo. Det store drag, altså. Der. Så kan Pumba der. Du kan få... Du er vores grillmester. Du er så lige på... grilludstyret der. Så skal vi have... Vi sætter nogle væk der. Hvad gør han smart her? Han gør jo... Simpelthen bare lige... Jeg kan ikke se disse der. Sådan sådan der. Det kommer jo aldrig til at passe der. Hvis vi nu den gør sådan der. Den der sådan her. Sådan.
Oh ja. Yeah. Så på grund af det der... Jeg kan ikke komme forbi her. Vi kan lige bygge os her. Der. Okay. Og lige 6 af dem. Vi har en nynger lige til det her, hvis der er faldet sammen. Og vi har dem der. Så er jepsen. Prøv at se. Hvordan ser det ud? 3 minutter. What? Der. Nej, det er. Hvorfor gør du det? Ark. Hvorfor gør du lige det? Hvorfor gør du det imod mig? Nej. Det var så rigtig varmt herinde. Nå, det... Vi hoppe forbi det uden at brænde os. Så er der bare lige det her... mysterie her. Hvorfor? Kan den ikke? Den skal ned der. Sådan. Sådan der. Så fik vi den. Nu skal vi lige have en tur af dem. Vi kan godt smide det her med. Det der ud. Skal vi lige... Nej, vi smider det der. Så har vi to væk der. Dumt. Oh. Oh. Så. Sekunder. Der. Sådan. Det er super alter heroppe. Så er vi klar. 22 sekunder, og så kommer der en lille frisk fyr her. En ice women. Dum, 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 dum. Vi kan holde lige fjern det der. Ja, der var den. Skal vi være hurtige? Skal vi hurtige? Ja, jeg kan ikke se noget her. Sluk. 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 Jeg sagde sluk. Det hele er slukket. Det hele er slukket. Sådan. Åh, det var bare mig, der var ved at dø der. Så heal dog. Kom her. Du følger mig. Der var noget med, at man skulle gå hele vejen herned til den her anden ende her, før de overhovedet bevægede sig. Kommer du? Hallo? Er det ikke dig, der er 200? Sidder du fast? Ah, det er det, du prøver at fortælle mig. Okay. Åh! Oh.
Okay. Undskyld. Hvad var det? Der. Og der. Så er du fast nu. Ah, en hale. Sådan. Stop. Hvor skal du hen? Aha. Sådan. Okay, kom med mig. Der er ikke plads til at være her. Du har tabt et æg, Elvisa, vil jeg lige sige til dig. Sådan. Kom du bare her. Nej, du havde noget kød. Giv den. Hvad har du gjort med kød, mand? Har du den med spist, mand? Og du kan ikke... Du kan ikke spise noget endnu. Sådan. Sådan. Du bliver lige der. Du bliver lige der, indtil... I har fundet noget kød. Kom så. Fuld fart på. Der var nogle får herude. Jeg tror, fårkød, det er godt. Det er en sten. Der står en ged, tror jeg. Jeps. Vi kan godt tage den der bukke bruse der. Haps. Nu er vi tilbage. Jeg mener bare, I elsker forkød. Hvor er du henne? Spis den her. Nå. Goddammit. Det skal du se her. Sådan. Super, Elvis. Jeg tror, du har fået masser af forkød. Nu lader vi lige den dæk. Oh yeah. Ja. Det er hårdt. Der. Forkød. Hapsen. Det går du også godt. Sådan der. Yes, yes. Og der går jo mindst en time, før den er klar. Nu skal vi lige sørge for, at den kan klare sig selv. Kom lige med mig. Jeg sagde, kom. Hallo. Hallo. Herned. Hvad er, så du bliver monster stor, så du skal have noget plads at vokse på. Bare stop der. Og så tager vi... Okay, jeg er ved at dø tørst. Hvorfor skulle du lide det der? Du skal da ikke... Nu gør jeg sådan her. Så har vi den der. Så... kom så. Hvor skal du hen? Jeg kommer med altså med et forkød til dig. Giv slip. Kom. Der er noget. Hvor skal du hen? Jeg har da ikke aktiveret wandering på dig.
Hvad sker der lige? Det er noget der, nu er du master ind her, ikke? Altså... What? Sådan. Sådan. Og der er en lystosaurus, der står lige dernede. Det er ikke det, jeg skulle. Pette dig der. Følger du mig? Behavior. Aktiver vandring. Det er alt specielt angreb. Og mellem. Nej. Behavior. Follow. Til laveste. Så. Der er mad der. Kom herhen. Stop, stop, stop. Spis den ged der. Hvor dævn skal du hen, mand? Okay, nu gør jeg sådan her og aktiverer. Og... det er det der. Der, det aktiverer. Forstår. Åh, det var det vand, det. Er det også mad? Okay, nu flakker det fuldstændig her. Det, de er for pulte skyer. Vi skal lige have det her væk. Sådan. Kan du spise noget selv? Du kan spise selv nu. Godt, så lukker vi lige døren der. Ind til julestuen. Følger du mig nu? Nej. Godt. Ingen passiv her. Aktiver passiv. Den er helt gal. Man kan ikke justere. Hvorfor kan man ikke det på nogen af jer? På to af drammerne kan man, og på den her kan man ikke. Og på den poison river, der står der. Du kan ikke stå der. Du vælter jo huset. Så. Kom her hen. Der. Sådan. Hej. Så tror jeg, at vores nye isdrag og bedste her vil sige tak for i dag, og have det godt, til vi ses igen i morgen, hvor vi skal lave et eller andet. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er endnu, men et eller andet bliver det jo nok. Hej, hej! Oh yeah. Ah, er mælketænderne forbi, eller hvad? Hops, hops, hops.